Hvordan vil du beskrive murfirmaet Oluf Rasmussen? Jeg vil beskrive det som professionelt. Jeg vil beskrive det som ordholdende. Vi laver noget rigtig godt håndværk. Det er nogle dygtige medarbejdere, der er ansat i firmaet. Hvad kendetegner murfirmaet Oluf Rasmussen? Jamen igen, altså de er gode til at komme med idéer til, hvordan man skal indrette det. Og ordholdende og professionelt. Det er det, sådan vil jeg karakterisere dem. Hvad lægger du størst vægt på som kunde? Jeg lægger vægt på, at man får rigtig god rådgivning, og at man får lavet et stykke kvalitetsarbejde. Og det synes jeg har fået i mit hus. Hvordan bruger du murfirmaet Oluf Rasmussen som vejleder om tekniske løsninger, eller? Ja, det gør jeg også. Det har jeg i hvert fald gjort, specielt med mit køkken og så videre, fordi Oluf han er kommet med rigtig gode idéer til, hvordan det skal indrettes, så det har vi været glade for. Sådan et samspil mellem os og så ham. Hvis du skulle besøge en hjemmeside for murfirmaet Oluf Rasmussen, hvad vil du så have brug for, at hjemmesiden kan fortælle dig? Jamen, som forbruger, det tror jeg, det kunne være en rigtig god idé, hvor man så nogle forskellige rum, hvor de har lavet det, så videre. Det kunne give noget inspiration. Selvfølgelig søger man også inspiration andre steder i Plage og på andre hjemmesider, nogle boligmagasiner og sådan noget. Det kan jo være en god inspirator. Men at de selvfølgelig også selv er i stand til at lige at vise, hvad er det, vi har lavet, der skal vi ikke. Og hvilke informationer vil du forvente at finde på en hjemmeside? Jeg tror ikke, at noget af det, jeg har sagt, det mener jeg, det må være dækkende for, at de beskriver, hvad det er, de kan, og så hvad det er, de har lavet, og hvad de er gode til. Og Hvis du skulle sætte på ord på samarbejde med firmaet? Jamen, min oplevelse, det har været, at det har været super godt, det har været exceptionelt, så jeg kan varmt anbefale til andre. Og hvis du skal beskrive firmaet med et ord? Tror jeg det ikke. Er der noget, vi mangler at fortælle? Eller Det synes jeg.